Vi skal tale om møder i dag, og hvorfor de samtidig er langtrukne og uproduktive. Og vi skal se på en måde at styre møder på, som gør, at de bliver langt bedre. Og den måde kalder jeg for Wonderbra mødeledelse, fordi når man styrer på den måde, så samler og støtter man energien og samværet i mødet, og man sikrer, at det kommer til at pege fremad, og man gør det alt sammen, uden at det strammer. For det er jo sådan, at møder kan faktisk være fantastiske. Det kan være de her lejligheder, hvor vi på arbejdet samles, også syv i afdelingen eller i projektgruppen, og finder ud af, hvad er det, vi laver derude, samles til et møde, deler viden, koordinerer indsatsen, bliver enige om, hvad der skal gøres næst for de mennesker, som vi gerne vil gøre noget for uden for organisationen, sådan at vi kommer til at lave det, der er vigtigt og rigtigt, og vi får den der tro og vilje og viden til at udrette de ting, som vi skal gøre fremover. Sådan kan møder være simpelthen helt fantastiske. Møder er desværre ikke altid sådan, og vi kan spørge os selv, hvordan kan det være, at de så tit opleves sådan, at vi nærmest sukker, når vi har været til møde. Når vi kommer hjem til familien eller ægtefællen og fortæller, jeg har været til møde hele dagen, er det så sådan, at ægtefællen springer op og siger, nej, hvor spændende, hvad handlede det om? Det er det sandsynligvis ikke, fordi den status har møder ikke. Og hvordan kan det være? Det er det, vi skal se på. Og vi skal kigge bagud på de sidste 50 år af det danske mødes historie. Og vi spørger simpelthen, jamen, hvordan kan det være, eller hvornår er møder gået hen og blevet langtrukne? Og hvis vi kigger sådan cirka 50 år tilbage i tiden, så havde vi ikke særlig mange møder dengang. Jeg kalder dem her for Kai Holger-møder, som vi husker Kai Holger fra Krøniken, som sjældent har møder med sine folk. Han kalder et par medarbejdere ind på kontoret, og så irettesætter han dem lidt og siger sådan og sådan, og så sender han dem ud igen. Sådan var det for 50 år siden tit. Ikke særlig mange møder, fordi det, vi laver i dag, det er det samme som det, vi laver i går, og det skal vi også lave i morgen. Måske bare lidt mere af det, men der er ingen grund til at holde så mange møder. Og skal der siges noget fra leder til medarbejder, så går han ud og siger det til dem. Ingen grund til at indkalde alle til møder. Så sker der det i løbet af 1960'erne og 70'erne, at der kommer sådan en generel anti-autoritær stemning i befolkningen. Der er studenteroprør og ungdomsoprør, og man vil ikke længere snakke sammen og kommunikere og mødes på de gamle, borgerlige, patriarkalske, det vil sige farstyrede måder at være sammen på. Man vil have nogle mere inkluderende måder at snakke sammen på. Demokratiske møder opstår, hvor studerende og folk i græsrodsbevægelser og venstreorienterede og i fagforeningerne begynder at have møder, hvor de alle sammen kommer på og siger det, som de mener og gerne vil ytre sig og have ordet og får det også. Og vi får møder i de der sammenhæng, som er meget langvarige, stormødet, som varer hele aftenen, måske hele weekenden på det nærmeste. Så vi får på møder generelt en slags snakkekultur, som begynder at brede sig ud på arbejdspladserne i resten af samfundet. I 70'erne og 80'erne var det i starten, kan man sige, de lidt mere venstreorienterede, eller de offentlige, eller de sociale og pædagogiske arbejdspladser, men det bliver så almindeligt, at det kommer til at findes på alle arbejdspladser op i løbet af 80'erne og 90'erne, at vi har unge mennesker, som har gået på RUC og på de lidt mere venstrelænede universiteter, hvor man har haft projektgruppearbejde, og man har simpelthen været vant til at bidrage, og man er veluddannet efterhånden, når man sidder derude sammen med sin leder på arbejdspladsen i 90'erne, og vil gerne bidrage og vil på med alle de ting, som man synes, man kan bidrage med, og det er man vant til fra sin uddannelse. Så møder kommer til at tage lang tid, også fordi ledere er en ny generation, som selv er den samme støbning, som gerne vil involvere medarbejderne, vil høre, hvad hver enkelt siger, og det tager simpelthen tid. Og møder bliver længere og længere, og der bliver flere og flere af dem, og det er det, vi ser, sådan, når vi kommer op til dem for en 10 år siden, 20 år siden, og i dag også, at det der med, at vi på arbejdet laver det samme, som vi gjorde i går, jamen det er ikke længere sandt, fordi nu der er forandring, og der er projektarbejde, og ting skal integreres på kryds og på tværs, og vi skal lave nye ting, og enhver leder, som bliver ansat i dag, skal jo lave om på sin afdeling og introducere nye forandringer og ny struktur, og ellers er man ikke noget værd. Så det der med at lave om på tingene, det er et faktum, et vilkår i dag,
Og det kræver jo, at man sætter sig ned og finder ud af, hvordan skal vi så gøre det på de nye måder. Og de her mennesker, man skal have slået sammen fra forskellige afdelinger, de skal også mødes og snakke med hinanden og tale om, hvordan vi så skal gøre. Så der er en masse møder i dag. Sådan at mange mennesker i dag oplever, at hverdagen simpelthen efterhånden er ved at sande til i møder. At der er så mange møder, vi går til hele tiden. Og inden for de sidste 10 år har vi også fået Outlook, som vi kan booke hinanden på arbejdspladsen. Sådan at det er nemt at se, hvornår alle er til stede, og vi kan indkalde til et møde, og vi kan nemt invitere 7 mere, end der egentlig behøver at være på mødet, for det er bare se på mødeindkaldelsen. Sådan at vi kan, så nogle mennesker oplever, at de går på arbejde og har simpelthen møder hele dagen igennem. Kofanger til kofanger, ligesom man holder i kø om morgenen, sådan er dagen også belagt med møder. Og det synes mange mennesker er ved at blive lidt for meget af det gode. For mange møder og for meget snak på møder. Et godt eksempel på, hvordan det kan opleves overvældende at gå til møder, fik jeg fra en chef i en statslig styrelse, som fortalte, at der er chefmøde, hvor de sidder en halv snes kontorchefer sammen, og taler om det, de nu snakker om, jamen det foregik efterhånden sådan, at de havde en meget fast dagsorden, og den gik de igennem, og det tog 2 timer. Det blev alt for stramt og for kedeligt, og de syntes ikke, at der var sprang nok i det, så de besluttede sig på et tidspunkt til at skrotte den der dagsorden. Og i stedet for, skal vi ikke bare have nogle møder, hvor vi snakker og er kreative og kan innovere uden den der stramme dagsorden. Og det gjorde de så 2-3-4 gange, hvor de snakkede i øst og i vest og op og stolper og ned ad vægge. Og det blev efterhånden så omfattende og så løst, at de droppede den form igen og gik tilbage til den stramme igen med den velkendte dagsorden og alle de der punkter. For det andet, det var simpelthen for mærkeligt og for åndssvagt, og det førte lidt til noget. Og den der dobbelthed mellem møder, der på den ene side er for løse herude og ikke fører til noget, og så møder, der er for stramme herover, som man synes, at de ligesom spænder en fast. Den har vi nu meget, når vi taler mødeledelse i dag, og de fleste håber ligesom at ligge et sted midt på det der spektrum. Når vi tænker på møde i dag, så tænker vi nemlig tit på, at de er spændt ud på en skala mellem det for slappe møde og det meget løse, og så det meget stramme. Og det vi gerne vil, det er at finde et møde, som er et sted i midten, hvor vi ikke har for meget det stramme, og vi heller ikke har det der løse, men ligger sådan et sted i midten. Og det er på en måde en slags falliterklæring, fordi på den måde, der får vi møder, som er en slags kompromiser mellem de to poler der. Og det, som man ser nogle steder blandt mødeledere, som er rigtig dygtige, de siger ikke sådan lidt af det ene og lidt af det andet. De siger, vi vil have det bedste af de her to poler. Både det bedste herudfra og det bedste derudfra. Og det vil vi samle i en ny måde at lede møder på. Og det er det, vi skal se på nu. Hvad kan det være for en ny måde at gøre tingene på, og hvad er det for nogle bedste af de der to traditionelle møder, som man kan gøre. Og det ser vi her. De to klassiske måder at lede møder på, jamen det er den autoritære, som vi har set fra 50 år siden, og så den, som jeg her kalder for kollektiv mødeledelse, og det er i virkeligheden mødeledelse i gåseøjne, fordi det er nok mere kollektivt, end det er mødeledelse. Det er den der snakkerkultur. At det er de to traditionelle poler, vi har. Og det vi så kan undersøge her, det er, jamen, kan vi ikke finde en tredje vej, som faktisk kan udrette det, som var godt ved de to klassiske ting. Og lad os kigge på de to klassiske ting. Hvis vi spørger os selv om, jamen, hvad er det bedste fra autoritær ledelse? Jamen det er nok det der er målrettet. Altså det med, at der er en leder, som ved, at den vej skal vi, og der behøver ikke være så meget snak, og sådan skal det bare være. Og det er den klassiske måde at gøre tingene på, og den forudsætter i en vis forstand en patriark, en klassisk autoritær leder, og dem er der ingen, der gider at være, og ingen, der gider at have i dag. Så det væsentlige ved det i dag, det er ikke det med, at man vil adlyde lederen, men det er det med, at man går på arbejde for at gøre en forskel for sine kunder og brugere og borgere derude. Man vil gerne skabe noget værdi for de mennesker, man vil gerne lave nogle gode serviceydelser, eller man vil gerne lave nogle gode produkter. Og at skabe den der værdi, det er det, som er vigtigt, og som vi kan sige, det der kunne overleve fra den klassiske stramme måde at køre møde på, det er at være rettet derud efter, hvor vi faktisk skal producere noget, og vi skal gøre nytte, når vi sidder i mødet, ikke bare for os selv, men for nogle andre derude i virkeligheden. Så hvis vi tager det fra den klassiske autoritære måde og siger, jamen det vi gerne vil have med derfra, det er værdiskabelsen, det er at skabe værdi for sine kunder og brugere. Og vi kan så tilsvarende spørge, hvis vi kigger på kollektiv mødeledelse, hvad var den gode kerne i det? Hvad var intentionen egentlig der, før det hele
gik opløste sig i i snakkekultur. Jamen det gode ved kollektiv ledelse, det var faktisk det involverende aspekt. Det er vi alle sammen kom på. At det ikke længere bare var lederen, som talte til os, men at vi kom på og fik lov til at sige, hvad vi synes var rigtigt, og hvad vi gerne vil bidrage med. Og det aspekt, at blive involveret i mødet, det er der ingen af os, der vil give slip på i dag længere. Det vil vi rigtig gerne. Men vi vil også gerne gøre det på en måde, hvor det ikke tager så grusomt lang tid. Og det at blive involveret i et møde i dag, det er simpelthen noget, som skaber mening for folk, når de går til møde. Når man sidder til et møde og ikke har sagt noget i en time eller to timer, jamen så tænker man, at det her det er meningsløst. Hvorfor skal jeg være her overhovedet? Langt de fleste mennesker vil gerne på at bruge deres kompetencer og bidrage med det bedste, de har, også i et møde. Det vil man gerne på hele arbejdet, men specielt også på mødet. Møder opleves forfærdelige, når vi ikke kan det. Så det skal vi også holde fast i at sikre os, at vi faktisk kommer på og bidrager med det bedste, vi har. For det giver mening. Og det er det aspekt her, som jeg kalder for meningsskabelse. Og det, som vi så er ude efter, jamen det er en form at lave møder på, som rent faktisk sikrer, at vi får skabt både værdi for vores kunder derude, og også mening for os, der sidder i mødet. Sådan at vi får en af de to aspekter der. Det er meningsskabende for os, der er her, og det er værdiskabende for dem, der sidder derude. Og hvis man går ud og undersøger, sker så noget sted, jamen så gør det rent faktisk. Og vi ser også, at mødeledere gør det på en måde, som de selv kalder facilitering, og som vi også har brugt på DPU, det begreb facilitering. Det er faktisk en måde at styre møder på. Det er det, som jeg indledningsvis kaldte for Wonderbra-mødeledelse. Jamen det er at facilitere sine folk på en sådan måde, at vi får det der rigtig, rigtig gode møde. Facilitering, jamen det kan man også sige, det er at lægge en fast og venlig hånd om mødet. Fast, fordi den skal stramme lidt, men venlig samtidig, sådan at det også skal inkludere alle, der er på mødet. Og hvis vi kigger på selve ordet, facilis kommer fra latin og betyder det, som er let at gøre. Det, som kan gøres let. Og hvis vi tager det i sammenhæng med grupper og samarbejde og ledelse i det hele taget, så er det at facilitere, det er at gøre det let for en gruppe at udrette det, som den gerne vil. At hjælpe en gruppe til at gøre de ting, som den gerne vil udrette, men som den måske ikke kunne gøre uden facilitators bistand. Så en facilitator er en person, som hjælper gruppen udrette det, som den gerne vil. Og vi kan sige, at det vil en klassisk mødeleder jo egentlig også gerne, så hvad er det nye ved facilitering egentlig? Jo, det er, at en facilitator er meget opmærksom på et tit overset aspekt ved møder, og det er møders form. Facilitator styrer på mødets form, sådan at indholdet fremmes. Og hvad er mødets form egentlig? Det har vi ikke et specielt godt billede på, fordi det er det, vi typisk tænker på, når vi går til møder, det er jo mødets indhold. Og det er de ting, der står på dagsordenen. Det er de ting, vi snakker om, de ting, vi deler viden om, de beslutninger, vi tager. Og det er tit også sådan, at vi vurderer et møde, om det var godt eller skidt. Det er på indholdet. Fik vi taget de rigtige beslutninger? Kom jeg på? Fik vi snakket om de ting, som vi synes var væsentlige? Vi ser meget sjældent på mødets form. Fordi hvad er mødets form egentlig? Vi kan måske lige genkalde os, at der er noget med en dagsorden. Der er nogle punkter, som er punkt 2 og 3 og 4 og 5. Og vi ved godt, at hvis nogen begynder at snakke om noget, der hører til hernede, så siger vi, at det må du vente med, for det hører til nede under punkt 5. Så på den måde kan vi godt lave det strukturligt form på et møde. Men når snakken om punkt 3 går i gang, og det hedder projekt X, så er der egentlig ikke nogen form på den snak. Fordi det er sådan, at når man siger, åbner punkter og siger, hvem har noget til det her projekt, så kommer alle med det, de har. Og det kommer i en stor dynge. Der kommer gode idéer, der kommer løsningsforslag, der kommer følelsesmæssige reaktioner, der kommer kritik, der kommer historier heroverfra. Alle de der ting ligger så at sige midt inde på bordet, og det er det, som en mødeleder skal navigere i og få skabt en vis sammenhæng og retning i. Og det er rigtig, rigtig svært, når man ikke har nogen fornemmelse for, at det her skal have en form, som hjælper os til at gøre det rigtige på de rigtige tidspunkter, sådan at vi når i mål med det, vi skal. Altså en begyndelse og en midte og en slutning. Nej, der er bare en stor formløs snak, som kører i 10 minutter eller i 60 minutter, og på et tidspunkt så kaster mødeleder ligesom hænderne op i luften og siger, nå, skal vi ikke sige, at det emne er uddebatteret? For nu har vi snakket så længe om det, at der ikke er mere tilbage i det. Så derfor er det en god idé at tænke meget stramt på
mødets form og styre på den der form og sikre sig, at man får det gode møde ved, at man lægger sin faste og venlige hånd om mødets form og hjælper og støtter mødet frem, sådan at det rent faktisk kommer i mål. Og hvis vi skal se på, hvad det involverer, det der med at styre mødet på dets form, så er der to aspekter, som jeg peger på her. Og det ene aspekt, det har med det at gøre, som vi kaldte for værdiskabelsen før. Altså det der med, at der skal udrettes noget vigtigt for nogen derude. Det kan vi kalde for en vis forstand for strammeraspektet af det at være facilitator eller mødeleder. Og det er sådan noget som at starte mødet til tiden og gøre det ordentligt og introducere og byde velkommen og gå igennem dagsordenen og sikre os, at vi alle sammen er på og tunet ind på det, som det skal handle om. Det er sådan noget som at fokusere snakken, og det er en rigtig vanskelig ting for mange mennesker, det der med, jamen, hvordan sikrer vi os, at vi snakker om det rigtige? Fordi når Erik kommer på med sit emne, så begynder han måske efter et minut eller to at dreje det i en anden retning, og så sadler han kæphesten og rider ud over prærien. Og vi sidder der som mødeleder og skal faktisk have fat i ham igen og trække ham med ind tilbage og tale om det, som det handler om. Og det falder de fleste mennesker vanskeligt, fordi man har den her fornemmelse af, at vi respekterer hinanden ved at lade hinanden tale ud. Men det er ikke særlig smart, når man sidder der og er mødeleder eller facilitator og skal sikre, at vi snakker om det rigtige. For der skal man have fat i Erik og hjælpe ham tilbage og decideret afbryde ham og sige, undskyld Erik, jeg kan høre, hvad du taler om der, og det er meget vigtigt og interessant, men vil du ikke komme tilbage til hovedemnet her, for det er faktisk det her, vi skal snakke om, og ikke det derude. Så det er en meget væsentlig rolle for en mødeleder at gøre, at fokusere snakken. Så skal der selvfølgelig samles op undervejs, det vi snakker om, sådan at vi kan forsamle det til en fælles beslutning, og hver enkelt punkt skal lukkes, og mødet skal lukkes også til tiden. Så der er nogle elementære ting, som en facilitator skal gøre for at sikre, at vi faktisk får et møde, der bliver på den her måde. Det er på den ene side. På den anden side skal en facilitator også sikre, at det bliver meningsfuldt for medarbejderne at være til stede i mødet. Og det sikrer man ved at inddrage alle. Og det handler ikke om, at man siger til Bettina, hvad mener du så om det her emne, på et tidspunkt, hvor Bettina ikke har sagt noget i tre kvarter. For det bliver hun bare for fjernsket og ubehageligt til mode over at skulle blive trukket ind på den måde. Man gør det i stedet for ved hjælp af forskellige småprocesser, hvor man for eksempel sætter deltagerne til at summe sammen to og to, eller i grupper på tre undervejs i et langt møde. Fordi på den måde kommer alle på. Hvis man sidder 10 eller 20 mennesker til et møde, det er dødssygt, kun de mest aktive fører ordet, hvad med alle os andre? En facilitator kan sige på et passende tidspunkt, tag lige sammen to og to i 10 minutter om det her emne, og finde ud af, hvad det handler om. Man kan bede sine mødedeltagere om at tage en tavs refleksion, hvor man simpelthen i to eller tre minutter tænker over, hvad er det, der er blevet sagt her, og formulere et par pointer, som man så kan bidrage med bagefter. Det er rigtig godt for de tavse, som aldrig normalt kommer på et møde. Jamen, det er ikke folk, der er tavse. Det er bare folk, der foretrækker at tænke, før de taler. Man kan tage en lille runde, som er hurtig og effektiv. Man kan plukke lidt fra det, der er foregået derude. Man behøver ikke høre det hele. Man kan nøjes med at tage lidt hist og lidt pist. Så der er forskellige teknikker, som man som facilitator kan bruge, hvis man gerne vil involvere sine mødedeltagere, og i stedet for sikre, at vi kommer på alle sammen og faktisk holder det der fokus, sådan at vi gør begge de to ting, altså både skaber mening og også skaber værdi for folk udenfor. At gøre de to ting på samme tid, det er mødeleders store ansvar. Det er begreber, som vi har benyttet i et forsknings- og udviklingsprojekt, hvor vi kaldte det møder, der skaber værdi og mening, hvor vi sammen med en statslig styrelse, en kommune og en bank har kigget på deres mødeledelser og hvordan de faciliterer møder. Vi gik ud og trænede dem i facilitering, tog det bedste af, hvad de gjorde allerede, og hjalp lidt til med lidt ekstra. Vi foretog en før- og en eftermåling, hvor vi spurgte medarbejderne, hvordan er jeres møder, og spurgte så bagefter også, blev det så bedre af, at alle de her mellemledere havde fokuseret på mødeledelse og havde optrænet deres evner til at lede møder, og vi fandt, at møder kan rent faktisk forbedres med en ret beskeden indsats, en dags eller tos træning og overvejelse over, hvordan man gør møder bedre. Medarbejdertilfredsheden blev øget, vi fik kortere møder, og vi så en mere præcis involvering af medarbejderne, hvor man ikke kommer på i store runder, i meget lange diskussioner, men man bryder samtalen op i mindre fokuserede grupper og trækker det bedste ud fra hver sted. Så det er helt oplagt
muligt at forbedre møder og gøre dem værdiskabende og meningsskabende på samme tid. Sådan at vi måske kommer bort, og det er perspektiverne i forskning som det her, bort fra at se mødet på arbejdspladsen som et dialogforum, hvor vi tager hen og snakker tingene igennem og diskuterer det her til bunds, for det er der næsten ingen, der har tid til på moderne arbejdspladser. At diskutere tingene til bunds og snakke til langt ud på natten, det er sådan noget, man kan gøre i privatlivet og sammen med sine venner og i foreningen. På arbejdspladser er der sjældent tid, end sige behov for, at vi kommer helt til bunds med tingene. Det, der er behov for, det er, at vi udretter det rigtige, som vi kan gøre sammen. Og at vi også på arbejdspladsen anerkender, at der rent faktisk er en leder til stede, en person, som har ansvaret for os, rigtig gerne vil høre, hvad det er, vi mener, men som har ansvaret for, at vi kommer hen og får udrettet noget. Og frem for at foregive, at vi sidder her og kan diskutere enhver præmis for det, som lederen bringer i spil, så sige, at det kan vi simpelthen ikke, fordi lederen bliver nødt til at træffe beslutninger måske andet sted. Og hvis det involverer medarbejderne, så er det rigtig godt. Og se i stedet for altså mødet som et ledelsesforum, som et sted, hvor mødet ledes af en person, som træder i karakter som leder, som åbner snakken og vender ting med medarbejderne, men samtidig gør det klart, at det her behøver ikke tage hele eftermiddagen. Jeg skal høre, hvad I mener. Jeg vil rigtig gerne høre, hvis I kan kvalificere det, jeg siger her. Hvis I har alvorlige indvendinger, så lad mig få dem, men lad det ikke tage timevis, fordi det er ikke nødvendigt. Har vi en leder, der gør det på den her måde, så er det også muligt at skabe møder, der føles som en wonderbra, som er sådan, at de er støttet og de er løftet, og vi har en leder eller en facilitator, som hjælper os med at føre mødet fremad i mål på en måde, der altså ikke strammer.